Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg har lige syet knapper i, og når jeg syer knapper i, så er der nogle gange, jeg er nødt til at ty til en håndsynål. Og sådan en håndsynål, den kan jo godt give nogle udfordringer med at få den trådet. Men der har jeg en god hjælper her i en Prym LED nåletråder. Det er en nåletråder, som den I kender med sølvdamen, men den er med indbygget lys. Når jeg skubber knappen frem her for at skubbe tråden ud, som jeg skal bruge til at nåletråde, så tænder den lille LED-lampe. Og det betyder, så når jeg skal have trådet min nål her, så har jeg et godt lys til at ramme nåleøjet med her. Klemmer lige tråden sammen sådan der. Og selvfølgelig samme teknik, som vi har kendt i mange år med nåletråder, så skal jeg have tråden ind igennem det her store øje. Og så kan jeg trække den igennem. Og så kører jeg den tilbage, og så slukker lyset. Når jeg så skal have afpasset min trådlængde, her hvor meget jeg skal bruge, så her på siden, så er der en lille smart kniv, lige til at skære tråden over. Jeg har også mulighed for at sætte den i en snor, hvis det er, jeg gerne vil have den til at hænge om halsen, hvis jeg nu skal sy 300 små lapper over pap, så jeg skal skære tråden rigtig mange gange, jamen, så kan den hænge lige tæt på mig her. Det kunne også være, at du er en af dem, der har en symaskine, men ikke er super gode venner med dine nåletråder på symaskinen. Normalt, når man bruger nåletråder på symaskinen, så skal man tråde med krogen ind fra bagsiden. Og det er selvfølgelig ikke til at komme til. Den her, den vil jo skubbe krogen den forkerte vej. Så tager du nålen ud af maskinen, så du tråder altså nålen, mens du sidder med den i hånden. Så er det vigtigt, at du sætter krogen ind fra bagsiden, altså her fra den flade side. Den flade kolbe holder jeg opad. Og så skal vi lige have nåletråden ind i øjet, altså fra bagsiden af nålen. Sådan. Og putter tråden fra symaskinen, som jeg har jo trådet resten af vejen. Sådan der. Og trækker tråden igennem. Og så holder jeg her i en lidt stram linje, og så kan jeg sætte nålen ind på plads igen. Og på den måde, så tråder jeg nålen, mens jeg sidder med nålen udenfor. Og det er en meget nemmere øvelse, når man sidder lige foran maskinen. Nu sidder jeg sideværs her, og der er det lidt svært at se, hvad jeg egentlig laver. Men jeg håber, det giver mening for jer, at man simpelthen tråder nålen ude i fingrene med hjælp af denne her LED-nåletråder, og så sætter man symaskinenålen på plads bagefter. Så den kan altså bruges både til symaskine og til håndsyning. Så et dejligt lille værktøj, der gør det lidt nemmere at få den der tråd ind igennem nålen. Vi kender jo en, der laver denne her bevægelse til jul, når vi ser den lille mus trække hele hånden ind igennem, og den mulighed har vi jo ikke, så nåletråden, den kan hjælpe os. God fornøjelse!